Nu er den død. Nu er den død. Nej. Nej, var det voldsomt det her. Nej, den ligger lige på den der. Nej, det kommer til at tage fri på løn. Det kommer til at være flere. Det er da med, de kan. Det var det. Ja, det er det. Det synes jeg er en Og det synes jeg kan jeg bruge heller godt med. Det er virkelig voldsomt. Der er nogle måneder, nu der kommer der en anden. Ligesom den viser den. Vi bare se her. Så nu er der ikke nogen pointe med den her. Har du taget billeder af det der, hvor den står der? Og du tager du billeder med din iPad? Nej, jeg er slet ikke op til det. Det skal ikke. Nej, der vil kigge en kikkert. Nej, det er også nok for mig.